Køretøjet er udstyret med en elektronisk parkeringsbremse for større kørekomfort. Når køretøjet holder stille, fastlåser den elektroniske parkeringsbremse automatisk køretøjet, når førerens sikkerhedssele spændes op, førerdøren åbnes eller motoren standses. Denne kontrollampe tændes på instrumentpanelet med meddelelsen parkeringsbremse slået til, og advarselslampen i kontakten tændes for at bekræfte, at bremsen er aktiveret. Du kan bruge parkeringsbremsen manuelt, når du for eksempel holder for rødt ved at trække i denne kontakt. Parkeringsbremsen løsnes automatisk, når du trykker på speederen. Du kan også løsne bremsen manuelt ved at trykke på denne kontakt. Derefter slukkes indikatorlamperne i kontakten og i instrumentpanelet. Træk i kontakten i nogle sekunder for at opnå maksimal bremsekraft ved parkering på en bakke eller med en anhænger tilkoblet. I nogle tilfælde, f.eks. når den elektroniske parkeringsbremse fejler, vil der blive afgivet et lydsignal, mens meddelelsen "Aktiver parkeringsbremsen" vises på instrumentpanelet for at advare dig om, at parkeringsbremsen ikke er aktiveret. Denne advarsel forekommer også i tilfælde af, at døren i førersiden er åben med motoren kørende, eller hvis en af fordørene åbnes, mens motoren er slukket. Træk i givet fald i denne kontakt for at aktivere parkeringsbremsen. Kontroller altid, at den elektroniske parkeringsbremse er aktiveret korrekt, før du forlader køretøjet. Funktionen automatisk hold opretholder bremsekraften, uden at du træder på bremsepedalen. Det er meget bekvemt, hvis du for eksempel holder i kø eller holder for rødt. Tryk på denne kontakt for at aktivere funktionen autohold. Kontrollampen i kontakten og på instrumentpanelet tændes for at bekræfte aktiveringen. Bremsekraften opretholdes, så længe fordøren i førersiden er lukket, sikkerhedsselen er spændt og parkeringsbremsen ikke er aktiveret. Hvis du vil deaktivere autohold manuelt, skal du træde på bremsepedalen og samtidig trykke på denne kontakt eller accelerere kraftigt, mens bilen står i gear. Lysene på instrumentpanelet og kontakten forsvinder for at bekræfte, at funktionen er slået fra. Endelig skal du huske på, at autohold i visse situationer, såsom parkering på en stejl skråning, ikke er i stand til at opretholde bremsekraften.